afficher. Kommt dort. Dieses Gang. Rechts. Aber ich kann vielleicht nicht spielen. Hallo. Vi var ved at friske penge i sådan noget halløj derinde. Det var meget sådan et eller andet salt. Jeg ved ikke, hvad det var. Hvorhen? Ja, det var faktisk rigtig dejligt. Det var sådan noget med, at man skulle få. Det var det virkelig. Jeg kunne forestille mig, at det ville være godt at få tæren med det her på søndag. Jeg købte selvfølgelig ikke noget. Gik I igen, så man forstod ingenting? Jamen, det var... I er ikke ren på bagefter. Har du rørt det? Har man ikke selv nok til Tom, har du rørt det? Hvad? Har du rørt det noget andet? Må ikke ud til siden? Nej. Det lugter ikke specielt. Det lugter ikke specielt godt. Men det er dejligt. Ja, okay. Du bliver daglig under ude på. Som jeg kan deltage i maraton. Nej, hvor fandt du det hen? Det var da jo det der. Det var den torsdag. Det var en fejl. Ja, det går jeg da også. Det må du. Så var der sådan nogen herovre. Nej. Er det nu, jeg skal lidt tæt frem og rundt? Var de bilen der? Ja, okay. Så er jeg med.